Velkommen til endnu en video her på kanalen. Her på EH Mariegård, som er den her nye kanal, hvor jeg prøver at gøre lidt bag om en stor YouTube-kanal, Ivan & Ferguson. Og vi er igen her ude i marken, nede ved, jeg tror det er halv Vadum. Ja, Vadum, tæt på Vadum i hvert fald. Hvor Svend Aage Christiansen er ude at snitte majs med deres, jeg tror faktisk det, de fik den her Big X 3, nej, hvorfor siger jeg altid 300, Big X 680, hold da op. Big X 680 her tidligere på året, både til græssæsonen og også til majssæsonen her, de kører med et 12-rækkers majsbord, faktisk meget lige det, som vi så sidst med Toftjord maskinstuen. Maskinen er vist bare lidt større, så vidt jeg har forstået. Det ligger lige i Vadum, det ligger sådan lige der, hvor vi er nu, det er sådan mellem lufthavnen, mener jeg. Så det vil sige, at prøv at se her. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg tror faktisk, at I kan se det. Jeg er faktisk ret sikker på, at I kan se det. Eller det kan jeg også, men det er ikke god for at kigge zoom. Det er bare hvidvinkel, kan man sige. Så, men der ligger tæt på lufthavnen her, så du siger, at der kommer faktisk mange lavflyvende fly. Og den er det også en rimelig lav. Men som jeg sagde, det er gang med at snide herude. Jeg tror faktisk, der er 50 hektar. Så de skal også ned igen i morgen. De kører med to vogne. Store kronevogne, der er, tror jeg, cirka 27 tons til eller sådan noget, der den er fuldt læsset med majs. De har træakset kronevogne. Så der er egentlig gang i den, kan man sige. Jeg vil sige, som sagt, majssæsonen er noget tidligere i forhold til de sæsoner, vi er vant til. Og det gør også, at der er faktisk ikke kommet så meget regn, så jorden den er forholdsvis tør. Så det giver ikke nogen udfordring i forhold til kørsel. Jeg skal jo gerne lave nogle videoer, som folk gerne vil se. Som man kan sige fra mit synspunkt, så må der gerne regne noget mere. Men fra landmandens synspunkt, så skulle det nok helst holde tørt. Eller i hvert fald sådan, som det er nu. Med lidt regn i gang imellem. Ikke sådan længereværende regn. Så det er jo klart, at jo mere vådt det er, jo mere mudder det er, jo flere vil gerne se de her videoer, lige snart der er nogen, der sidder fast, at det er blarværk, de kører i, ikke altså. Så begynder det at blive spændende for folk. Så ja, det kan man sådan sige på den måde, ikke. Ellers så er det sgu meget fint. Og det kører faktisk meget derud. Nu kan jeg se, at det kommer ned her, så vi prøver lige at se, om vi kan filme træk med GoPro. Ellers her, som altid, så kommer videoen selvfølgelig op på Ivan & Ferguson. Det gør de altid. Der kommer en video op hver dag, faktisk. Og så har jeg faktisk også prøvet ham, der sidder i Magnum her. Han har haft et GoPro på panden, således man kan få sådan en POV, point of view, man kan sige, video, hvor man ligesom ser chaufførens syns på, når de er ude og snit her. Jeg tror ikke, der er mange, der gerne vil se det. Så lad os lige prøve at tage, nu kommer vi ned, og så tager vi lige filmer her.
vi har som sagt kun, vi har kun to ovne med tidligere i dag. Der havde vi faktisk tre på med en, han kørte hjem. Der er ikke så langt op til gården, så vi burde nok også kunne tage den med to ovne. Men det er derfor, der er lidt ventet, så det ikke er lang tid, vi kan også se med Stavs, men nu kommer han ned nu med vognen med to. Så der er lidt ventetid, men ikke meget, vil jeg sige. Som I kan se, så spiller det jo meget godt faktisk med to traktorer. Der er lidt ventetid, men ellers så kører det okay. Det er meget tidligt på sæsonen. Det her det er anden gang, vi er ude at finde majs. Og vi skriver, i dag der er det den 25. 22. 23. et eller andet. 23. onsdag 23. september. Som I kan se, det er tidligt på sæsonen i forhold til majs og så videre. Så der kommer rigtig mange. Jeg forventer i hvert fald, at der kommer en masse videoer her de næste 2, 3, 4 uger faktisk. Fra majssæsonen og også sådan senere hen. Roer, kartofler og så videre. Det er sådan generelt også. Der er nok at lave i marken nu, så vidt jeg kan se. Så endelig smid en besked, eller ja, gå ind på Instagram, smid en besked, eller på Snapchat, Arne Ferguson, smid en besked. Og så ser vi om vi kommer ud og filme lidt. Man kan se, at vi laver også, nogle af jer måske se, at vi laver sådan mere eller mindre også professionelle reklamevideoer, hvor at hvis I har en virksomhed, som skal lave en video eller sådan en præstationsvideo af det arbejde, som vi går og laver, så er der også en mulighed med dronevideo og skal komme efter med logo og så videre i. Så kan I se, at vi laver et tilbud på det. Så ja. Det er egentlig nok at komme efter. Men jeg tænker lige, det er bare sådan de videoer her på kanalen, det er sådan nogle korte videoer, der lige viser, hvad det er, vi går og laver, eller hvad jeg går og laver. Så jeg tænker egentlig ikke, at der skal være så meget mere i dem. Så ja, tak fordi I så med endnu en gang her. Så vil jeg køre hjem med. Det er hver aften, det var ikke længe, inden det blev mørkt, så jeg vil lige så stille til hjem med. Så skal jeg nok foran computeren igen og redigere lidt, tænker jeg. Men i hvert fald tak fordi I så med igen. Vi ses i næste video. Hej hej.